som... først vil jeg lige sige, at det er måske lidt dårligt lys. Men vi vil lave baby food challenge i dag. Ja, og vi har 3. Men først der har vi 2 skåle. Ja. Og skeer. Og vi har babymad, vi har æble og pære. Og så har vi en kartoffel og gulerod og en orange. Og så har jeg en banan og mango. Den smager nok det bedste, tror jeg. Ja. Og vi starter med æble og pære, og så tager vi den der klamme imellem. Og ja, vi starter med den der. Den. Okay. Fik noget på. Ja. Må du? Dufter lidt spøjst. Okay. Ja, vi tager en hel skefuld hver. Hvorfor slikker jeg lige den her? Okay. Det ligner sådan, eller hvis du har honning, vil jeg ikke kunne spise det. Okay, klar. Vent. 3, 2, 1. Hvad er der i den? Det smager lidt klamt. Den smager fint nok, men bare føles. Det smager klamt, eller den smager godt, selvom den smager lidt af plastik, og så Andreas, der fik noget. Fy for helvede. Okay. Stjerner. Jeg giver den 6, fordi den der klamme ting var i din. Okay, den er 7. Så har vi gulerod og kartofler. Jeg håber virkelig, I kan se os. Jeg kan ikke spise det der. Skub den her. Prøv at se, der er sådan en lille skal, og det var sådan gelé. Der er sådan noget vand og noget... Skal man varme det her? Det er helt hårdt. Det her, det tager vi ikke så meget af. Vi tager bare sådan det her. Ja. Det stinker. Meget død. Jeg tager bare dybt den et par gange ned i, fordi det her, det er fandme. Har jeg ikke lidt meget? Lidt mere. Okay. Så sådan her cirka. Jeg har lyst til at brække. Okay. Andrea, nej, du må ikke holde mig næsen. Andrea, jeg kan ikke spise det, jeg brækker det op. Okay, er I klar? Vent. Jeg skal lige hurtigt have lys ordentligt. 3. Nej, jeg kan ikke finde. Okay, 3 og 2, 1. Der var sådan nogle klumper og noget, og man kunne bare... Det smagte ligesom sådan noget lasagne, kold lasagnefyld. Der var lidt tilbage, og jeg var ved at brække mig over det, fordi jeg slugte det. Slugte det? Altså ikke, altså bare sådan en lille klump. Hold da kæft, jeg spyt her nu. Jeg var det bare ulækkert, det der. Ikke spise det her. Okay, den giver jeg 0. Nej, jeg giver den 1. Ja, det er fra 1 til 10. Ja, det lugter lige så. Nu skal vi have banan og mango. Ja, jeg for satan. Okay, den kan jeg ikke åbne. Jeg får. Hvorfor fanden kan jeg Ej, sorry for lyset. Nu er det givet bare ikke lige sådan. Hvorfor gik han ikke? Sådan her. Ej, okay. Hvorfor? Den her kan man ikke åbne. Prøv lige at slippe den. Ej, nu var det meget nemt. Ej. Skal vi ikke skille de her af? Jeg har bare tørret mine af. Hvor? Mig. Jeg har bare gjort sådan her. Og bare... Jeg kommer tilbage lige. Jeg stopper den lige hurtigt. Så er jeg tilbage, og jeg har prøvet at ordne lys. Jeg håber virkelig, at I kunne se os. Okay. Banana mango. Banana mango. Banana mango. Banana mango. Banana mango. Banana mango. Jeg håber godt, det smager bedre. Okay, er du klar? 3, 2, 1.
Hvad er det? Alt smager af plastik. Det smager falsk. Du har sprøjt den her. Jeg kan bedre lide den her. Hvad skal vi gøre? Skal vi smide dem her ud? Bare lige gennem til den gang. Ja, nu gør jeg banan mango. Smagt fint nok. Giver den nok 5, for jeg synes, det smager meget, meget, meget falsk og plastik. 8. Så kan jeg bedre lide den her. Den der. Selvom der er det der plastik i. Kan du bedre lide min? Mm. Nå. Okay, tak fordi I så med. Husk at like. Jeg anbefaler den her. Den er til 5-6 måneder. Men også det her. Hvad er den anden til? Den her skal bare smide i skraldespanden. Hvad er den til? Den er til 4 måneder. Okay. Jeg er ligesom 2 måneder. Okay, husk at like. Abonner. Subscribe. Nå, ja. Og kommentere flere ting, hvis I vil se. Og vi ses i vores næste video. Men. Nå. Ja. Jeg har mest spist den her. Den kan vi bedst lide. Kom, gang, for det de. Nå. Så den ikke stoppet. Mig spildte læbehumad på min trøje. Meget dygtig. Meget dygtig. Hun vasker op. Hun er meget dygtig til at vaske op. Rigtig dygtig. Kan jeg få det? Rigtig dygtig. Det er fordi, det er så lækkert på ens fingre. Andrea, den er ikke stoppet. Oh shit.